Hej, i dag vil jeg godt lige vise mit værelse. Her først er der mit vindue der, med mit drømmefanger. Spejl, så kan I se jer selv. Ja, og så min solcelle, hjerte. Og også her. Og hundekalender. Og billeder af min klasse, og et billede af mig. Og ja, så er der nogle poser og tasker der. Så min lampe og min yndlingspindsvin. Ja, altså her har jeg alle mine bamser. Det er mest dyr. Alle sammen faktisk dyr. Og hvad er det for en bamse? Ej, okay, det er min kat Mille. Hej Mille. Mille. Hej. Mille. Mille. Hej. Mille. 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 Hej. Hej Mille. Mille. Skal vi se, om vi kan finde det med? Nej, okay. Og så mine sko der, min skoletaske der, parfumebord, og hvad der mere, mit skrivebord. Ja. Og så er der mit lille bord der, og med gulvtæppe her, og kalender der, og en hel masse små dyr der, og der med min bog. Ja, jeg går lige ud og finder min hunde. Farvel, Mille. Se, det er Leas værelse. Ja, det må han. Så går vi videre. Soveværelse. Men jeg er godt ked af det, men der er mange døde mennesker, og også højere døde mennesker. Hej, Gagge. Og da min bedstefar han døde, så mange gange lige til dødsskylden, den mennesker, han blev skudt, så blev man tudet om hovedet for at holde hjælp. Ja, det var det. Vi ses. Mille, sig hej hej. Hej hej.